Ja, og det her det er så vores disposition omkring Vietnam. Nummer 2. Og første problemstilling hedder redegør kort for, hvordan USA kom til at spille en rolle i Vietnamkrigen. Efter at et stærkt svækket Frankrig i 1954 var blevet slået tilbage af Vietminh-styrkerne, var der meget lidt, der afholdt Nordvietnams diktator Ho Chi Minh fra at overtage hele Vietnam og lave det om til en kommunistisk stat, som ville destabilisere nabolandene. Her kom præsident Eisenhower ud med sin dominoteori, som gik ud på, at landene de var ligesom dominobrikker over for kommunismen, og hvis et land blev kommunistisk, så ville det destabilisere de andre lande i omegnen, altså vælte ligesom dominobrikker. Ifølge Truman-doktrinen skulle USA gribe ind og forsikre, at lande, der stod mellem kommunismen og liberalismen, ikke valgte kommunismen, så derfor hævede USA sit militære engagement i Vietnam. De indsatte også en kapitalistisk præsident, Diem, som blev valgt ved hjælp af Genève-konventionen. Diem han skulle sørge for, at der var en opdeling i landet, så der var et liberalistisk Sydvietnam, som gik imod det kommunistiske Nordvietnam. Yes. Og så har vi vores anden problemstilling. Analysere, hvorfor FNL opstod, og hvilket syn den vietnamesiske befolkning havde på FNL. Yes. Og efter at Vietnam det blev opdelt i Syd- og Nordvietnam, skulle der findes et parti, som skulle lede landet. Og magten den gik så i Sydvietnam til Ngo Dinh Diem, og han var katolik. Og selvom der var et kristent mindretal i landet, så blev de altså favoriseret overfor for eksempel buddhisterne. Og Ngo Dinh Diem, han tyranniserede simpelthen buddhisterne. Selvfølgelig også andre mindretal, som også blev ekstremt undertrykte. Og det var de selvfølgelig ikke tilfredse med. Og specielt buddhisterne og kommunisterne, de var sure. Og det fik dem så til at danne i 1960 FNL, som er den her nationale befrielsesfront. Og det står så for Front National Liberal. Det var en modstandsgruppe, som havde mission til at befri landet for deres nuværende leder, Ngo Dinh Diem. Yes, og en af vores kilder, der har vi FNL's 10-punktsprogram, hvor de har de her 10 konkrete forslag, som de selvfølgelig vil gå efter at få implementeret i landet. Og grunden til, at de ville lave det her program, det var for, at de blev nødt til at have nogle konkrete forslag for at være et seriøst alternativ til den nuværende leder. Yes. Og hvordan så sydvietnameserne så på FNL? De så det som sådan lidt, at det var sådan en slags, det var en gruppe, der havde, altså der var mange blandede syn på dem til at starte med, men der var nogen, der mente, at det var sådan en gruppe, der havde en løsning på alle problemerne. De gik meget ind for at hjælpe de fattige, hvilket vi kan se via punkt 4 på deres 10-punktsprogram, som hedder gennemføre en jordreform, der sikrer bøndernes ret til jorden. Og det er jo selvfølgelig et forslag, der appellerer specielt meget til de fattige borgere i samfundet, som ikke rigtig har så meget, altså de vil lige pludselig få lidt mere, så det er jo selvfølgelig, det er jo win. Og det er også noget, som de sydvietnamesiske borgere, de har givet udtryk for, at det var noget af det, der gjorde en forskel. Og de har blandt andet udtalt de sagde også, at de ville hjælpe de fattige, og det var også noget, som gjorde dem populære, for mange mennesker i landsbyen var fattige. Og det ser vi i kilde 4, beboer 2, som udtaler det. Så vi kan lidt konkludere, at i starten der så det ud som om, at beboerne, de sydvietnamesiske beboere, de ikke rigtig forstod de her revolutionære idéer,
Øh, øh, eller også så ville de sådan have FNL til at bevise, at de faktisk kunne gøre noget, og de havde ret i deres påstand, for at de ville støtte dem. Så der var lidt skeptisk syn, men alligevel mange af de her konkrete forslag, de kom med, det var, de blev taget godt imod af de sydvietnamesiske borgere, så de blev alligevel lidt populære på grund af det blandt andet. Ja, og sidste spørgsmål, det er så at diskutere, hvordan de amerikanske soldater oplevede krigen. Og her har vi så ændret gilde 5 og 6, hvor iblandt der er 2 breve fra amerikanske soldater. Et, som er skrevet før soldaten dragede i krig, og et, som er skrevet efter han er vendt hjem fra krigen. Ja, de amerikanske soldater, der kæmpede i Vietnam, de havde cirka en gennemsnitsalder på 19 år. Og der var ikke rigtig så mange af dem, der vidste, hvorfor de egentlig kæmpede den her krig. De vidste blot, at kommunisterne var fjenden. Ja, så derfor så var der mange, der mente, at de kæmpede den her krig for USA's frihed og en bibeholdelse af de levevilkår, de nu havde. Ja, og så har jeg så et citat fra en af brevene. Det er at dele omkostninger ved den frihed, som blev testamenteret til os, og som aldrig helt blev betalt. Og det er så en amerikansk soldat, der skriver her, at det han gør over, eller det han skal til at gøre over i Vietnam, det er blot at betale hans gæld tilbage for USA's land, som han bor i. Og han er så meget patriotisk, og siger, at han vil gerne gå i døden for sit land. Ja, og så Vietnam er en styrkeprøve for den amerikanske ånd. Ja, igen her kan vi se, at han skriver, at det er at krigen er vigtig for, at man i USA kan leve i frihed, og men samtidig så var der alligevel stor uenighed blandt folkene, der ikke var, eller folkene, der blev indkaldt til den her krig, både dem, der ikke var taget afsted nu. Ham her, han skriver meget, meget patriotisk, som sagt, hvordan han gerne vil dø for sit land, mens andre, de nægtede simpelthen at gå i krig, hvilket også bliver nævnt i en af kilderne. Pressen, fjernsynsskærme, ugeblade er fyldt med billeder af unge mænd, der brænder deres indkaldelsespapir. Så der er altså også virkelig stor modstand fra de unge mennesker, som ikke gad at gå i krig. Altså, de gik ind og nægtede at gøre det her for USA. Og så som sagt, så var der meget forskel på, hvordan man så på det, før man tog i krig, og hvordan man så på det, når man kom hjem. Mange de blev rigtig overrasket over, hvad de var gået ind til, fordi det var en meget, meget, hvad kan man sige, mærkelig krig. I det, at den blev meget brutal, og det var meget civilbefolkningen, der blev skudt, og de havde svært ved at kunne se, hvem deres fjende var, da de kæmpede da de kæmpede på siden af en borgerkrig. Og så da der hovedsageligt blev brugt guerillakrig. Jeg har et citat mere her. I går havde min deling 6 sårede og 1 dræbt. Vi var ude i ildkamp, der varede 9 timer. Vi dræbte en masse VC'er, og det var så deres fjender. Men vi har haft en masse dræbte. Og som sagt, de kunne ikke altid se, hvem det var, de kæmpede mod, fordi der blev brugt det her guerillakrig, og mange af dem, de nåede ikke engang at se deres fjender, før de blev skudt inden fra jungleområderne af sniper, eller sådan vietnamesiske soldater, der lå på lur. Grunden til, at jeg vil have dig til at hjælpe dem, er, at jeg føler, at jeg måske har dræbt nogle af deres forældre. Det får mig til at føle mig elendigt tilpas, og at de skal leve videre uden at have noget. Og det var så en af de amerikanske soldater, der havde været på et børnehjem, hvor han så skrev hjem til sine forældre og bedte dem om at sende tøj ned til dem. Fordi at han som sagt havde det svært med at de havde dræbt civile.
Derfor så følte han alligevel også, at han havde et ansvar over for børnene, fordi han ikke kunne vide, om han havde taget en af deres forældres liv. Og derfor så var krigen meget svær for soldaterne dernede, da de blev tvunget til at gå i kamp med civile. Og mange af de amerikanske soldater skulle så gå gennem den her jungle, hvor der så også var lagt en masse miner og bombefælder. Og det betød så, at 27% af soldaterne, der døde over i Vietnam, de blev dræbt af landminer eller bombefælder. Så rigtig mange soldater nåede ikke engang at komme i krig, før de som sagt døde eller sprang i luften. Hvilket også påvirker sådan stemningen derovre, at man ikke ved præcis, hvem ens fjenden er. Og amerikanske soldater havde derfor meget forskellige syn på USA's rolle i krigen. Men alligevel så var der rigtig, rigtig mange, der blev overrasket, efter de var kommet derover. For mange ville alligevel gerne gøre det for deres land, men havde måske ikke forventet det, de gik i møde.